Jeg genkender af dig en lysning i sproget, de lukkede ord, som er til for at elskes og gentages ind til det enkle. En svane, som folder sig sammen om ægget, er endnu et ekko af skabelse i os. Og svanen, som flyver dit øje mod solen, er endnu en gang profeti om et under. Det lykkes i ordet at genkende lyset, ufattelig handling fra mand til kvinde. Et ord, som forvandler dit sind til en svane, har enkelhed nok til at forme et æg. Og sproget, som lukker sig inde i ægget, har vinger, som bærer fra fødsel til lys, og solen er til for at elskes. Jeg tænker mig en sol, en svane og afsindighed. Et stof, som lyser, uden stoflighed, og svinger uden grænser. Med tilfældigheden lygte, så lege mygt et under af et lys. Når evighed fortsættes, træder nær og ikke dræber. Jeg tænker mig en maske af marmoreret sol, en ham af stive fjer, og hvid substans i hjernen. Lad døden være kold, jeg tænker mig et under, at hjertet er en lygte, som tilfældigheden svinger mellem dette og jeg, og intet, i afsindighed og lys. Jeg tænker et lys, at solen er stærkere. Nøgternt begriber jeg legemets fald, og virvlende flagrer af lys og mig selv. Jeg tænker et løfte på linje med renhed, at lyset har givet os stærkere vinger end solens i rummet til dette at dø, og ellers kunne lege med et sparsomt belyst af sit uvise løfte aldrig en mur, og kun dette bestandigt. Jeg tænker et lys, det at vokse er måske det samme. Jeg tænker mig et træ, en fugl og fantasi. Og gennem alle grænser skriver vinger drømmens vækst, og hvor du faldt har sønnen andre dyb og åbne vinde fra det løs revne. Jeg tænker mig en sorg, og hvor den faldt, har fuglen af dig hængt den redet op, så stor som himlen, til mit sind at bo i det. Det at vokse er måske det samme, som at bo i drømmen. Ingen sorg kan hindre fugle og fantasi. Gentag det for mig, at dette nok, at dette er legemets rygende lys, at dette er nu. Stødet har intet fortvivlende ekko, hvor eneste liv er en rose af liv, som vi elsker. Gentag elskede, lygten du svinger, så lydløst omkring mig, er endnu en gang et barn, som begynder.